Mellow. Måske det lækreste board, du kan få. Nu skal I se. Vi tager det fra en side af. Der er ikke noget i det her sæt, som ikke er exceptionelt lækkert. Det her, det trykker alle knapperne på min indre kvalitetsnørd. Man har tre muligheder. Der er den, der hedder Mellow S. Der er den, der bare hedder helt almindelig Mellow, som er den fede. Og så er der Mellow Kit. Mellow S, det er hvor man køber drivet, men ekstra funktioner som Endless Ride og tophastighed og sådan nogle ting er låst, og så er de tilkøb i appen. Det er den billigste måde at komme i gang med et Mellow. Priserne tjekker I ind på fatdaddy.dk. Det er den, der hedder Mellow S. Så er der den almindelige Mellow, hvor man får hele balladen fra starten af. Det er det, der er i det kasse her. Lad os kigge en gang, nu skal I bare se løgene. Det er pakket lækker. Du får dit Mellow Drive, Magnesium. Say hello to your best friend. Og du bliver glad for den. Magnesium. De lækreste motorer af hopmotor, jeg nogensinde har set. Exceptionelt dejlige bushings. Altså, det er den perfekte bushings. Du kan godt forandre bushings, men nøj, hvor er den god. Ledningsføringen i truckene. Lækkert. Det hele er lavet i magnesium. Den kan vi lige tage med det samme. Det er fordi, at der ligger en kæmpe modstand her. Hvis du nu skal bremse som det allerførste på din tur, men dit batteri er helt ladet op, så kan den regenerative bremsning den kan ikke putte nogen steder hen, for den kan ikke putte mere strøm på dit batteri, end der allerede er. Det kan dit batteri ikke rigtig tåle. Så sidder der en modstand her, som omvikler det hele, eller omdanner din bremsekraft til varme, og det fiser ud i det her magnesiumkopper og fordamper. Og det er lavet bravende effektivt. Folkene fra Mellow i Hamburg, de har været forbi og vise mig indeni sådan en her. Og det var en lille nørd orgasme, det vil jeg godt sige. Det er den ene af folkene bag Mellow. Der er to til at begynde med. Den ene af dem, han kom fra den elektriske motorcykeldivision ved BMW. Det kan man godt se. Alt ligger snorlige. Det er som hvis du skiller et BO-anlæg af, så printet er lækkert. Det hele er top of the pops. Det er voldsomt lækkert. Bare den her magnetiske connector, der er vandtæt, og det hele, der er ikke noget, der ikke er i verdensklasse i det her. Det er dit drive. Det her, det kan du vælge at sætte på et hvilket som helst board, du har i forvejen, eller du selv vil samle, hvis du har en præference inden for longboard. Så sætter man den her på, og så er det lige pludselig et elektrisk longboard. Et helt fantastisk elektrisk longboard. Det kommer vi tilbage til. Man kan næsten ikke lade være med at røre ved. Det er meget lækkert. Vi lukker den her ned igen. Manualen. Verdensklasse. Den er... du ved. Fjernbetjening har vi her. Og der er en lille snor med. Fjernbetjeningen er... er sådan en lille skyder her, man skyder frem og tilbage. Der er en knap, hvor man skifter imellem de forskellige modes. Så fortæller den om batteri på bordet og batteri på fjernbetjening. Men du kan dosere din fart rigtig, rigtig fint. Og klemmer man her, jamen, lige sætter fingrene på, så holder man den fart. Så det er nærmest perfekt cruise control. Fuld fart, det er den vej. Skal jeg sige et lille minus? Og det er et lille bitte et. Men det er det gas op. Vender vi den om, så bremser den. Du kan godt se det, ikke? Det er ikke noget, man gør. Men... ja. Nu er den fuld gas. Nu er den bremser. Nå, lige meget. Men det er en fantastisk fjernbetjening. Kvaliteten er i top. Og præcisionen er... verdensklasse. Godt. Vi putter den i posen igen. Så er der batteriet. Det kommer her. Kan du bare se. Det hele er simpelthen
Man sammenligner tit med oppakningen på... Skal vi se her. Se her. Batteripakken. 25,2 volt, 98,28 watt-timer. Det er et vigtigt tal, fordi den her størrelse batterier må du tage med på et hvilket som helst fly. Så skal du flyve meget, og gerne vil have et ordentligt bord med, når du er ude at flyve, så er det her lækkert. Man kan købe flere batterier. Prisen igen kan du se ind på Fat Daddy's hjemmeside. Igen, vanvittigt lækker connector. Der er ikke noget dealer daller. Og det her ser også ud på en måde, at når du hiver det frem i airport security, så ved de det er i orden. Så ligner det ikke sådan et eller andet hobbyprojekt. Man kan lade sin USB, og her lader man batteriet. Så det er også en gigantisk powerbank, der lige passer i lommen. Men det er en mulighed. Godt, det ligger vi til side. Når man hiver næste lag her, så kommer der en charger, den er pakket ned i her, og alle dine skruer. Det er ret lækkert. Det her, det er det helt almindelige Mellow set. Hvis man køber den version, der hedder kit, så får man, så lige har fået lidt plads og batterikasse, så får man hjul med, og man får front trucken, altså sådan at det er så identisk med bagtrucken som muligt. Og det er en Atlas truck. Efter min mening absolut en af de lækreste longboard trucks der er. Du ved, hvor man får, de skriver klart og tydeligt 48 grader, og det er en 1-20 kingpin og alt det der. Det her, det er kreds. Igen, prisen er inde på Fat Daddy side. Skruerne kommer fra seje, riser pads og hele det der. Det er selvfølgelig med, det er klart. Lækker, lækker truck. Og så er der hjulene med. Der var et leje, der ligger her. De popper lige her. Sådan der. Det er 80 mm hjulene, dem her. Og de er også 80A i gummi. Du kan meget nemt mærke forskel på 80A fra Kina og 80A af de lækre. Vanvittigt lækre hjul. Og det reducerer også støjen en del, når du kører, så det er alt sammen super duper. Du kan også bruge andre hjul. De her er bare vanvittigt lækre. Sådan, så er det sagt. Nu skal jeg ikke, men du fik godt fat i, de var lækre, ikke? Godt så. Så pakker vi de to ting til side. Det er det, der er i kitsættet. De her dele kan også købes løs, hvis man bare gerne vil have en pivlækker truck. Jamen, så kører man Mellows Atlas truck. Jeg tror, den koster 360 kroner eller sådan noget. Virkelig lækkert. Godt så. De to dele, de følger med, når man kører drivet i kit-versionen. Så mangler man faktisk kun én ting. Og det er sit dæk. Der kan du enten vælge lige det dæk, du har lyst til, hvis du har en præference, hvis du bedst kan lide loaded, hvis du bedst kan lide whatever. Jeg er vild med Mellows dæk. Jeg er her i posen, mit foretrukne. Nu skal du bare se her. Stikker lige lappen i og hiver det ud. Mellows dæk bliver produceret i Tyskland hos et firma, der hedder Body Body. Så vi zoomer lige. Dem der. Det er vanvittigt lækker kvalitet. Vi kan lige zoome en smule her, det gør vi undtagelsesvis. Skal du bare se. Reklame. Du kan se det, hvis jeg lige leger lidt i lyset. Der er i den grad kælet for detaljen. Der er lækre cutouts, som passer perfekt. Der er huller, der er knivskarpe. Griptapet er skåret perfekt hele vejen rundt. Der står Mellow. Mellow. Hvad? Smart trick. Det her, det er... Zoomer lige ud igen. Og gælder nej.
Det er mit foretrukne Mellow Deck, fordi at man får en lille kicktail. Man får et super lækkert setup med den her. Den er handy, fordi den har den der længde, du ved, der er til at løfte. Den er god. Der findes også et dæk, der hedder Surfer. Det er med det klassiske cut-out i enderne. Og lige lidt længere, som et helt almindeligt, ligesom den der ligner den lidt. Men igen, i helt exceptionel lækker kvalitet. Jeg har også lige en ekstra, I skal se. Det er tarvligt at vise jer den her, men den her, den kan du faktisk ikke købe. Tough cookie. Den har jeg fået af Mellow dem selv. Og det er sådan et prototypedæk. Det kan godt være, at det er den, der bliver den næste model, der kommer, og der bliver frigivet næste år fra Mellow. Det vil jeg ikke udelukke. De vil hverken af- eller bekræfte. Men se lige her. Der er fiberoptikker støbt ind i bordet. Altså, hvis det andet var lækkert, så se lige det her. Jeg synes, I bør gå ind og kigge på Body Body's hjemmeside. Det er sådan det er et ret fedt brand. Mellow er et lækkert brand, Body Body er også et fedt brand. De har kollektioner af deres sports. Det vil sige, at der kommer en forårskollektion og en efterårskollektion. Og når de ikke er der mere, så kan du ikke få det mere. Så det board, du får fat i, som du synes er det fedeste design, det er der ikke vanvittigt mange andre, der har. Og det er sådan, det synes jeg, der er et eller andet cool over. Jeg kan godt lide det. Det her, det kører også godt. Og der kan man virkelig køre stærkt. Når det lige bliver lidt længere, så er de 40 km, som topfarten er på et Mellow, meget, meget betryggende. På et langt bord er det lækkert, og det styrer perfekt med de bushings og trucks og det, der er der på. Og det kan man mærke. Og ja, Mellow er dyrt, men det er en sportsvogn også. Og det er trods alt federe at køre virkelig stærkt i en sportsvogn, end i en anden bil, der er presset til det yderste for at nå 200 km. Så er det altså lidt sjovere at køre 200 km i timen i en sportsvogn, der kan køre 300 km i timen. Det her er bare en anden oplevelse. Sådan er det. Godt. Det var pjat. Den lægger vi til side igen, den her. Så tager vi et snak om Mellow. Mellow, der er der flere lækre features. Folkene bag Mellow kommer fra en longboard baggrund, mange af dem. Og det er derfor, de har en funktion, der hedder Infinite Ride. Infinite Ride er, at man sætter en fod på sit board, man skubber fra, som man plejer, på et almindeligt longboard, og så holder det den fart, som du skubber fra. Så hvis du giver 3 sparker og kommer op på 12 km i timen, så holder den 12 km i timen. Kvaliteten af Mellow'en er bare så høj, at din hjerne registrerer egentlig ikke det elektrisk. Det føles bare som om, at du endelig har fået longboardet med de perfekte lejer, der bare ruller og ruller og ruller og ruller. Det er først, når det begynder at gå op ad bakker, og den stadigvæk holder den samme fart, at sådan, hov, der sker et eller andet. Og sparker man 10 gange op til 30 km i timen, så holder den. Men det er rigtig, rigtig, rigtig lækkert. Så har du selvfølgelig fjernbetjening, så du kan bremse osv. Til at begynde med, synes jeg, det var en foldet funktion, men når man først har prøvet den, det skal sige, jeg har ikke nogen longboard baggrund. Det har jeg aldrig brugt tid på. Så har jeg alt for meget arbejde i forhold til. Men jeg kan godt se det nu, jeg begynder at blive fanget af. Men det kører vanvittigt lækkert. Så hvis man er glad for sit longboard og har et lækkert longboard, så bør man gøre sig selv den tjeneste at sætte et Mellow Drive på, når man er blevet lidt ældre og måske er blevet en fat daddy. Ikke bare en daddy. Så har du fortjent det. Er du i tvivl, så kommer du selvfølgelig ned i butikken og prøver vores først. Det er klart, det er langt billigere end at bare suge ud og købe 10.000 kroners driveset til dit board. Men det er lækkert. På fjernbetjeningen er der, udover det, så er der de klassiske rookie mode, hvor det går virkelig langsomt til den absolutte begynder. Og hurtigt, hurtigere og hurtigst. Ikke? Hurtigst kan du ikke få lov at låse op, før du har kørt 30 km på dit board. Det er sådan noget, tyskerne har fundet på, og det er rigtigt. Altså på en måde er det smart. Hvis det nu er det første board, du nogensinde køber og aldrig har kørt 40 km i timen, så er det rigtig smart lige at køre 30 i et stykke tid, før du går i gang med det. Lige lære dit board at kende. Alle board er anderledes. Det her det er bedre og sikrere, helt sikkert. Men det er stadigvæk noget særligt at køre 40 km i timen eller mere. Godt. Der er en lækker app,
til mellowboardet, hvor at du simpelthen kan se alt og indstille og så videre. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Man skal installere appen for at kan låse op til de 40 km, når man har kørt 30 km på boardet. Man kan også køre 30 km på boardet ved lige at sætte elastik omkring remoten, lægge den skjoldet og give hjulet et skub, så det starter. Du har ikke hørt det her, men det var jo en mulighed, hvis du nu er stærkt rutineret og absolut er bliver fornærmet af at køre 30 km i timen. De første 30 km. Men det betyder ikke det store. Hvorfor skal man skubbe til hjulene? Jo, fordi for at bevare batteriet bedst muligt, og det er helt generelt bare rigtig god e-skating praksis, så dårlig stil for e-boardets batteris vedkommende, det er, at du hopper på dit board på 0, måske endda hvor du triller en lille smule baglæns ned ad bakke, og så trykker på remoten. Der bruger du rigtig meget strøm på meget, meget lidt. Du trækker mange ampere, og det er der, at du ligesom hiver en ordentlig lunds ud af kapaciteten på dit batteri. Hvis du sætter en fod på, skubber af, så en board lige ruller, og så starter, så vil du opdage, at der er et par kilometer ekstra i slutningen af din batteripakke. Når du ved at løbe tør, så har du lige de der 2 kilometer ekstra, du skal bruge for at nå hjem. Mello har helt taget konsekvensen af det, og sagt, at jamen, den starter ikke, før du skubber fra. Du skal lige rulle, før motoren starter. Og det er en god måde på det. Jeg kan godt lide det. Jeg gør det helt konsekvent på alle boards, jeg kører. Sparker lige af, når jeg starter. Det er bare en god måde at få 2 kilometer mere ud af dit batteri. 2 kilometer, hvor du kører, hvorimod at, du ved, opstarten fra 0 af. Ikke? Det var et lille tip. Hvis du har spørgsmål eller lignende til Mello, så kig ind forbi butikken. Det er lidt ligesom med lækre biler. Man skal lige røre ved dem og se, hvor vanvittigt lækker kvaliteten er, før det sådan helt giver mening. Men ind og kig på vores hjemmeside, fatdaddy.dk, og ellers kig forbi i Vestergade 1. Jeg vil hellere end gerne vise dig et Mello. Og alle de andre. Stay Mello. Hej hej.